hvis man ikke lige ved, hvad man skal lave, så er der altid masser af gode idéer hos Majbrit. Så nu må vi se, hvad hun har at byde på. Hos Majbrit sker der altid noget nyt. Kan du ikke finde på det, så kan Majbrit. Den er på 60 grader endnu, det er. Og så har du et bisonskin. Liggende lige her. Og det er en uge siden, du var her sidst. Og jeg ville gerne have vist dig, hvordan jeg strak det. Men du kom ikke, Henrik. Du kom ikke. Men nu er det sådan set næsten færdigt. Og prøv lige at se Betsy der. Og det ser ud til, at hunden godt kan lide den. Ja, det smager lidt af salt og sådan noget. Hvad er der? Og det er faktisk første gang, Betty ligger på det, fordi Carla, hun har ellers haft taget det som hendes dominansområde. Så det har bare været sådan, Betty, hun har bare slet ikke ture og komme i nærheden af det, fordi Carla, hun har ligget på det. Er det hyggeligt? Men, og det er et skind, der er populært blandt hunde, kan man. Ja, det må man sige. Prøv lige at høre her, men det var så det, at... Jeg ved ikke, om du kan høre det her. Kan du høre det her? Det er stadigvæk tift. Ja. Det er jo det, som... Nu prøver jeg lige at vente om, Betty. Hvis du lige vil flytte dig. For jeg skal lige give dig noget olie, nemlig. Ja. Altså sådan set kan skinnet godt være færdigt nu, hvor man bare lader det ligge, og så er det sådan, og så er det lidt stift i det. Nu har jeg strukket i det hver eneste dag. I en uge. 2 timer. Halvanden time eller sådan noget. Det som jeg har gjort nu i den her uge, hvor du selvfølgelig ikke var her, Henrik, så skulle jeg kunne vise det. Men jeg har haft det hængende udenfor i, over i stallen, hvor den har hængt hen over et bræt. Altså ikke over laden, men bare før, fordi der var det for koldt, men inde i stallen. Og sådan at det har kunne drøbe helt af. Og ikke krølle sig så meget sammen, men så har jeg taget det ned, og så har jeg taget det indenfor, og så har jeg strukket det, og jeg har simpelthen gjort sådan her. Stille mig på det. Jeg ved, du var med ud og se, hvor vi gjorde det ude ved Marianne, ikke også? Og det er det samme her. Strukket og gået hele vejen rundt her. Og hævet op. Og nu er det så tørt, at du ikke kan strække mere. Ja, på nær lige. Det er lige et enkelt punkt her, hvor der stadigvæk er lidt fugtigt. Hvor jeg kan strække lidt. Jeg ved ikke, om du kan se det her. Men det er ikke... Jeg kan ikke rigtig strække det mere. Så derfor, så efter det er blevet strukket, så har jeg taget... Hvor gjorde jeg lige min ulo? Den har jeg gjort her. Og jeg har ikke fået håndtag på nu. Der er jo meningen, at jeg skal sådan et træhåndtag på. Det har jeg bare ikke. Men så har jeg taget hele vejen rundt her og rettet ud. For ellers så bliver det simpelthen som sådan et stykke spejpølse, der ligger i solen. Og så krøller det så bare fuldstændig sådan op i siderne. Så dem skal jeg så sørge for at blive skrubbet ud. Og så også de nogle steder her, hvor det er lidt fugtigt, der kan man jo så strække lidt med den her, da jeg presser samtidig med. Og hvordan er sådan et bisonskin der at strække sammenlignet med lammeskinnene? Det kan slet ikke sammenlignes nu. Et lammeskin, det kan jeg strække, hvor det bare bliver mega langt, når jeg strækker det, ikke også? Det her, og det er ligesom med gedeskin, det kan jeg heller ikke strække. Altså som et forskin og lammeskin, det kan jeg strække, men gedeskin kan jeg heller ikke. Carla, må jeg lige låne dig her? Jeg låner lige den under dig. Det her gedeskin, det var på samme måde sådan helt hårdt og knitrende, da det var færdigt. Og når det så får noget olie, og så der går lidt tid, altså så bliver det mere medgørligt. Men det kan jo aldrig nogensinde blive
som læder i en lædersofa, fordi der er det jo få millimeter. Altså det er ikke også. Der er det jo blevet med mekanisk på en eller anden måde, hvordan her man har skåret læder tyndt. Og det er det ikke her. Det er det jo også som en tyk. De der gamle skoletasker, der vi jo børn, ikke også? Sådan nogle læder skoletasker, der bare var tyk. Det er det, vi skal sammenligne det med. Det kan heller aldrig blive helt blødt. Men jeg kan sørge for, at det bliver mere blødt end det her. Men det kan aldrig blive blødt som en blød læder sko eller en sofa eller sådan noget. Godt, så herovre, der er det også stadigvæk lige lidt fugtigt. Men jeg tror, jeg har altså brugt nu her. Altså efter at du tog afsted sidst, hvor vi brugte vinkelsliberen, der brugte vi 2,5 timer, og så brugte jeg dagen efter, der tror jeg, eller var det dagen efter igen, der brugte jeg 1,5 time. Og så fik jeg det færdigt, altså hvor jeg fik alt det der fedt af, ikke også? Og så har jeg brugt 1,5 time eller sådan noget hver dag sammenlagt. På lige at strække og skrabe kanter. Men jeg kan ikke gøre så meget mere nu. Udover at give det olie. Og jeg plejer. Jeg plejer at give sådan noget læderfedt, man kan få i en dåse. Det ligner sådan en stor skotøjs. Dem der er i skosværte. Bare lidt større. Og så tager jeg en svamp, men nu har jeg læst mig frem til, at jeg kan bruge det her læderolie. Hvad står der? Ej, men det er ved at være gammel her, jeg skulle forstå altid ret. Pure Neat Food Oil er et naturligt plejemiddel til læder. Giver god imprægnering til for eksempel støvler. Egner sig også godt til at give tør læder nyt liv. Og det er det tørre. Rens overfladen med lunken vand. Påfør olien med en blød klud, mens læderet er fugtigt. Fugtigt. Nå, så må jeg jo lige lade emnet tørre helt før det tages i brug. Nå, men så må jeg jo lige gøre det lidt fugtigt. Ej, jeg tager bare lige en klud og kører hen over. Det må vel være, fordi det ikke bare lige skal suge det helt. Og nu skal jeg så til mit eksperiment. Og nu er det mit eksperiment, jeg vil prøve at tage noget eteriske olie i, for at undgå, at hundene vil have det. Nu har jeg taget eukalyptus. Det lugter af eukalyptus, bolsjer så. Så bliver det frisk. Så er det næsten lige så godt, som at gå i sauna. Ja. Nå, men jeg har altså ikke prøvet det med det olie her før, så det må vi jo lige. Det er jo et lille eksperiment. Ej, men den er også stadigvæk lidt fugtig. Så er det bare et lag ud over det hele? Ja. Og det der eteriske olie der, det ser ikke ud til at skræmme Betsy væk. Og så bukker jeg det sammen bagefter. Og så får det lige lov til at være til på tirsdag til mine veninder. De kommer, og så skal vi lige prøve at blødgøre det. Der kommer de. Der håber jeg, at du kan komme, Henrik, fordi at der kommer de med deres skind. Nej, Betty, det er ikke til dig. Der kommer de med deres skind, og så skal de lige have lidt olie. Og nu kan jeg godt lukke. Nu lugter det fuldstændig som at gå i sauna i svømmehallen. Du kan godt se her. Her er det meget, meget hårdt. Der har jeg ikke helt kunne. Du kan godt se, det er mere mørkt her. Der har jeg ikke kunne strække det ordentligt. Og den bliver simpelthen sværere at gøre sådan smide. Men nu prøver vi med olie, om det så kan. Men det er jo garvet færdigt. Altså, der sker jo ikke noget ved det andet. End det er bare træls, at det er så hårdt i det, ikke også? Og det kan være, at sådan et skind der i virkeligheden skal have flere oliebehandlinger sammenlignet med et lammeskind. Ja, det kan være. Men altså, det her med de her hjemmegarvede skind, de bliver bedre og bedre og bedre med tiden, der går. Ja. Altså, jo flere år
Et skind er der jo flere år, jo flere år det bliver brugt, jo blødere og blødere og blødere bliver det. Og hvordan vedligeholder du så skindet løbende? Altså den her, det er jo nemt. Altså lammeskind, der gør jeg... Det kan jo godt blive lidt ulækre med tiden. Altså pelsen. Ja. Der gør jeg det, at jeg redder det. Og det kommer du så til at kunne se, nu når lige Marianne og Nadja kommer med deres skind. Så redder man det lige igennem en gang om året, eller to, alt efter hvad man synes. Og så kan man lige tage det en tur i fryseren. Og så er alle husstøvmider døde. Og andet udtøj, der måtte være der. Ja, der er nok ikke så meget udtøj. Men i hvert fald husstøvmider. Det er vel en risiko, når man har hunde, og de får lov at ligge i skinden og så videre. Så kan de slæbe mange sjove ting med ind i sådan en skind der. Ja, man skal bare sørge for at holde sin hund fri for lus og lopper. Men altså, gavningen er lykkes. Ja, der er ikke noget, der lugter grimt. Eller? Nej, overhovedet ikke. Ja, du kunne heller ikke lugte det, da du kom ind, kunne du det? Overhovedet ikke. Nej, det er, der var ikke noget, der lugtede grimt. Og hundene, de ligger sig også på det. Og det var ikke sådan, at de bed i det. Det har de gjort, da det var vådt. Og det har hængt sådan til tørre rundt omkring. Det er også hængt til tørre ind i baggangen. Og så har de været henne og bidde i det, fordi de så er jo bare et stort, blødt kødben, ikke også? Ja. Og hvor lang tid tager det så for det der olie, det er trukket ind og... Jamen det ved jeg ikke, jeg har ikke prøvet før. På et lammeskind? På et lammeskind, at der kommer det bare på, og så, så ligger man det sådan lige lidt, så det ikke lige sådan smitter af på et eller andet. Og så trækker det ind, og så... Altså jeg tager det jo i brug bagefter. Ja. Altså der har jeg jo ikke brugt det her olie, der har jeg brugt sådan en anden, altså læderfedt-agtigt, der ikke har været så vådt som det her. Men det, som der nok vil være mest optimalt med det her nu, det var jo, at man lige lagde nogle tæpper i sofaen, sådan at det ikke blev, sofaen ikke blev fedtet, laner eller et eller andet. Og så man satte det i sofaen, og satte sig på det og brugte det. For jo mere man bruger det, jo mere blødt bliver det. Der skulle du i virkeligheden have haft en helt stor pensel der. Jamen, jeg vil gerne have en, der var finhåret. Og det havde jeg ikke stor. Ja, det lugter mere herinde nu, end da du kom. Ja. Men det er ikke af skind, det er sauna. Ja. Kan vide, hvad eterisk olie har lavet ud af. Det kan jeg slet ikke se. Det står så småt. Så det ved jeg ikke. Man kunne jo også, hvis man ville, nu her, når det sådan set er færdigt, så kunne man jo tage med noget sandpapir, og så kunne man få alt det der ekstra, eller med en vinkelsliber med sandpapir på, ikke også? Ja. En rystepusser måske. Ja. Og kan du mærke, at det bliver blødere der, hvor den har fået noget? Altså, det skulle lige suge ind jo. Ja. Og så er det, at man så skal arbejde med det. Men der skal jeg lige have mine veninder til at komme, fordi der skal vi lige være flere mennesker om. Vi skal have den ud omkring en jernstang, vi har herude, og så... Rigtig give den tæsk. Ja. Og det gør jeg jo ikke med lammeskindene, fordi at de... dem sidder man jo på. Så bliver det jo blodgørt på den måde, ikke også? Ja. Hvor det lugter. Ja, det er bare godt, Karla. Det der med, at de eteriske olier skulle skræmme hundene væk, det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke virker, mand.
det tror jeg. Det var også bare mit eksperiment. Nej, stop, Karl. Stop. Det er mit, det der, ven. Vil du godt til, selvom det er hårdt her, altså stift, men så er det ikke så stift, at man ikke kan bukke det. Jeg fik engang et et, det kan jeg aldrig huske, som jeg har fortalt, så har jeg gentaget mig selv, så hører jeg det bare igen. Men hvor det var et skind fra en elg, og der havde han så garvet det, og så var det bare hen over et stativ, et trappegelænder. Og da det var færdigt, han bare lader det hænge, så var det sådan, vum, altså som i sådan et stort V, omvendt V, og ja. Det kunne ikke strækkes ud. Altså det kunne ikke strækkes ud, det var stift. Hvorimod det er det stift, men du kan godt bukke i det. Og det er fordi, jeg har strukket det. Ja. Altså, jeg kan godt trykke i det og sådan noget. Og nu får vi olie, og så bliver det lidt nemmere. Og det er klart, at det kan suge meget olie, for der er meget, meget skindmateriale. Ja. Men jeg kan også godt mærke forskel her, hvor det stadigvæk er lidt fugtigt. Der suger den ikke så meget jo. Så det er nok derfor, man lige skulle give det lidt vand først. Men det er formentlig mere formålstjenligt at få noget olie ind, end at få vand ind. Ja, men vandet fordamper jo. Det fordamper, og det gør det ikke blødt. Fordi jeg fandt ud af det der også med... Jeg selvfølgelig havde læst det der med olien, ikke også? Men så fandt jeg virkelig ud af det engang, fordi at vi tabte noget olivenolie ned på et koskin, vi har derovre. Og så der, hvor olien var kommet på, hold fast mand, hvor blev skinnet medgørligt der. Det var meget blødere end det andet. Så tænkte jeg, det har virkelig en betydning med det der olie. Og så begyndte jeg med at give det olie. Lige en gang mere her. Nu er den ved at være der. Men det ser ud som om, du har fået den givet noget mere over bagved. Nej, det er fordi, der er den fugtig. Okay. Du var også sige, der var den lige ved at mørk. Der var den ikke sådan helt gennemtør. Så det er på grund af vand, at den... Ja, den, jeg tror ikke, det suger det så godt ned derovre. Der gør jeg her. Næste gang, så tror jeg, at jeg skal gøre det. Så vil jeg fat i noget mynte her. Jeg elsker duften af mynte. Får du helt lyst til at gå i gang med at gave, Henrik, efter du har set det her? Jeg tror ikke, jeg får gennemført sådan et projekt der, hvis jeg skal være med. Så fordi du ikke ved det nok? Det kræver, at man prioriterer sin tid ja. Til den slags. Men så har jeg jo ikke tid til at filme dig, jo. Nej, det er jo det. Nu har jeg altså fået lidt over det hele.
Og tager lige det sidste, jeg lige har her. Så skal det sådan set bare lægge. Ja, så lægger jeg det bare væk nu. Så kan det få lov til lige at suge et par dage. Og jeg behøver sådan set ikke gøre mere ved det. Altså, jeg behøver heller ikke give mig til at gøre alt muligt hen over noget en jernstang og sådan ting. Jeg behøver ikke, fordi skindet er færdigt. Det skal nok blive blødt efterhånden, som det bliver brugt, og som tiden går. Men det er bare lige sådan for, at man kan se, hvad man kan gøre. Jeg vil vise det næste gang. Men, så det var det. Hvis man nu ikke har hoppet over, hvor Gerda lavet tidligere, så er der ingen grund til at starte med det nu. Nej, det var det. Ja. Så her sidder jeg nu på et bisonokseskind, der bare skal suge lidt olie til sig. Og med hundene. Med to hunde. De er ikke blevet mindre interesseret efter den familie. Nej, det var nok dårligt. Men så fandt jeg ud af det. Sådan. Ja. Er det ikke bare hyggeligt? Og der kan tilbringes rigtig mange gode hundetimer på det tæppe der. Ja, nu er det jo så bare ikke mit, så jeg ved jo ikke, om han har hund slagteren der. Jeg tror, jeg vil tage det ud af stuen. Sagde han noget om, hvor tit han fik sådan en ind i? Nej, det sagde han ikke noget om. Jeg har bare fået ham til at love mig, at næste gang der kommer en bisserne ind, så skal jeg have den. Så tænkte vi, så går 4 år. Ah, vil det være ærgerligt. Så har du glemt, hvordan man gør. Men så er det godt, du har filmet det, Henrik. Ja. Så kan jeg bare se det i program. Så må du spole tilbage på YouTube. Til ja, det var det. Der fik vi lige fortalt det ind på YouTube. Godt, jamen, det var sådan set det, Henrik, for i dag. Der skal ikke gøres mere nu. Nu skal det bare ventes. Hej, Misse, er du stadigvæk der? Men den er kommet op på... Den er op på 60 grader endnu. Kanal Vest kommer tilbage til Maj-Britt Hedegaard. For Maj-Britt har altid gode idéer til nye projekter på egen matrikel. Den der, du har hørt et eller andet sted, at corona ikke kunne tåle varme, var det det? Jo. Det havde jeg over 25 grader, så kunne den ikke så. Så det kan være, at I har opfundet kuren nu? Ja, det er det. Og jeg har læst det, så jeg læste det på Facebook. Så... Men så hørte jeg et eller andet sted, at der var noget... Og der var aldrig fake news på Facebook. Nej, men så var det, vi hørte, det nok var fake news, så er det jo nok det.